fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for som. Når jeg ser jer, så er det ligesom om, jeg erindrer de år, der er gået meget tydeligt, og alt det, der er sket for os. Og skoven dog er frisk og stor, kukuk, kukuk, fadera. Skovmærker der, og jord der gror, kukuk, kukuk, fadera. Jeg har skrevet 2 taler, og den ene er gul, og den anden er grøn, og du kan selv vælge, hvad for en det skal være. Jeg har valgt at kalde den, når far skulle i bad. Når han skulle det, så tog han Linda og mig med ind på sit kontor. Så tog han skjorten af og sine bukser, og det skulle vi så også gøre. Og så lagde han os på den grønne briks og voldtog os. Udnyttede os seksuelt. Havde sex med sine kære små. Kom on! Yeah! Så sæt dig for helvede! Hvad en portvin hen til min datter! Hvad bilder jeg i? Hvad kan du gå? Jeg har set en rigtig nærmand. Jeg har bare aldrig rigtig forstået, hvorfor du gjorde det. Men det var måske min skyld. Og jeg har sådan nogle talentløse børn. Kukuk, kukuk, fadera.